starter vi lige kameraet en gang her. Så liner vi op, og så er det sidste chance for at tjekke banen her. Hvis der skal være nogen, der ruser ud på den, det ser ikke ud til at være tilfældet. Og svæverne lige forholder sig i ro. Ja, de er fløjt hjem. Det løser ham. Så har vi kompasset og check, det viser lige 270 grader her. Så går vi mixed ridge og electronic fuse pump on, og så er vi ellers all set. Are you ready? Jeg er klar. Så løber jeg den lige op og lader den lige stabilisere på 2000 omregning lidt, og så kører vi. Det virker godt nok, som om den vibrerer en hel del. Ja. Der er også lidt power ude foran på den her. Og fuel pressure, den ser stadigvæk fint ud der, ja. Og skal det til at starte med 27 år, det bliver venstre ud op mod siden. Ja. And we're on the roll. Yep. Coming off, den bliver over 20 fuelmåleren cirka, ja. Den får godt nok at flakke noget. Ja, det gør den. Det gør den altid. Det er kun når den elektrisk, den er på, så er den lidt mere steady. Ja. Så sætter vi omkring 20 tommer manifold tryk, og så kører vi lige ned til 1900 i takometer. Så får vi lidt mere rolig gang der. Og det giver så omkring 130 knop. Man kan godt mærke, det her det er en stiv flyvemaskine. Ja, den er meget stiv. Der er ingenting, der giver sådan noget. Og vi har stadigvæk oil pressure looking good, oil temperature 150 under Fahrenheit. Det er også helt normalt her. Ja. Vi starter lige så stille med en opstigning lidt over 100 knop, så weaver vi en lille smule for at klare frem for os. Ja. Ledningen for frem for dig, så tror jeg, vi kan lave den endnu mere. Nej, det er okay. Det er bare, når jeg kigger længst til venstre her, så kan jeg mærke hørepropperne, de er lige på det korteste. Okay. Men ellers er det okay. Ja, der får vi lige måske have fået din ledning i klemme ved hængsel der ved canopy. Det kan vi altså ikke lige lave ondt for nu. Skidt med det. Det er fint. Hvordan er lydniveauet op med dig nu? Det er helt fint. Måske en smule lav faktisk. Ja, okay, ja, men jeg tænker mere på det outside noise. Nå, fint. Altså det rumler lidt, og man kan nærmest mærke hver enkelt cylinderslag i stedet. Ja, men den der er også næsten direkte forbindelse. Det er nogle hårde gummipropper imellem der. Ja.
Ja, jeg kan godt se her ved 100 knop, der kan man ikke se ret meget lige frem. Nej, så kan du endda se mere end jeg kan, men... Ja. Nej, skal man være sådan rimelig sikker på, at man ikke flyver ind over med den fart, så er man nødt til lige at lægge og lave sådan nogle easy turns. Så. Ja. Og der har vi Siemens hen. Ja, det kan Siemens og deres bøller. Ja. Ja, men du kan prøve at komme på kontrollerne, så kan du mærke sådan cirka, hvordan den flyver der. Ja, my controls. Your controls. Ja, okay. Der er godt nok respons for pengene her. Du behøver kun at tænke på, hvad det er, man gerne vil. Ja, der er ikke så meget til. Okay. Ja, my controls igen. Du har den. Ja, vi bliver her lige nede over hedeområdet her for en lille stund her. Så kan jeg lige vise dig en aileron roll. Du kan sætte dig holde fast i kanten, så løfter jeg næsen og ruller den en gang til venstre. Jeg har fat. Og vi kører lige Mr. Ridge her. 140 knop, det er ikke så dårligt udgangspunkt. Okay, der kommer ledningerne lige. Ja, okay. Så der er sådan rimelig med rulleret på og acceleration ind i rullen. Det må man sige. Det er der godt nok. Ellers sidder du godt nok der med... Jeg føler, jeg sidder godt fast stadigvæk. Jeg har justeret en lille smule på mine skulderseler, inden vi tog afsted. Jeg tror, det var en klog beslutning. Ja. Okay, så prøver vi lige at lave et drive op til 3G her. Så du lige vente. Så det er så, kører det drej til venstre, og så kører vi op til 3G, så kan du lige føle, om du stadigvæk sidder behageligt på det. Ja. Jeg kører lige op på 22, den ryster med, så det gør det. Lidt over 3G. Du må gerne holde mig informeret om, hvad det er, du tænker dig at gøre. Ja, vi er lige lidt op. Vi er jo kommet lidt under 2.000 fod her. Nu lægger vi os op i sådan en average 2500 fod her. Ja. Så jeg vil... det er fint, men jeg vil gerne bare lige være klar. Ja. Og jeg var også klar der, men jeg er ikke vant til 4G, så jeg skal bare lige passe på, at vi ikke... Men det er fint, fatter. Ja, okay. Godt. Vi kan da også prøve at lave et loop, hvis du gerne vil se det. Så det bliver også med cirka 4G.
op hjem igen, ja. Det kommer så her. Ja. Det var også rigtig fint. Jeg skal have lært at styre mine mavemuskler og ben. Ja. Fordi at synet, jeg kunne mærke, at vi er oppe i nærheden af der, hvor det begynder at kilde. Ja, det kan godt ske, hvis du skal have et lille kursus i, hvordan man laver, ATG-manøvrer der med mave. Ja, fordi at det har jeg ingen øvelse i. Nej. Selvom du har været med ude i svæveflyver og lavet lidt, der går det måske over lidt hurtigere, end det gør i den her. Ja, og så tror jeg måske også, at det er 3G-loops i stedet for. Ja. Men det er deroppe omkring over 4, så kan jeg mærke, at vi nærmer os 3G. Til 3G, der har jeg det fint. Ja, okay, det er fint. Nå, jamen, vi tager det bare lidt easy her, bare lige for at du kan se, hvordan den manøvrerer. Så. Ja. Fortsætter vi lige lidt sydpå her. Nu kan du se Ejstrup Holm Airport hernede på venstre side foran næsen. Er det Ejstrup Holm? Ja, med søen der. Ja. Ja. Men altså, jeg sidder rigtig fint i sædet, og den her fastspænding, som jeg har nu, den er helt fin. Okay. Godt. Men Hvis du ser ned mod søen nu, så kan du se lige til højre for søen, inde i byen, der er sådan nogle grå bygninger. Du ser kort af dem, så kan du se landspanden nede på Ejstrup Holm International ude imellem træerne. Ja, det ligner nærmest sådan et lykkeområde, de bare har revet eller slået kanten klipper igennem. Ja. Det er det som også nærmest, når det kommer til søen. Ja. Nu er vi nede i 1500, 1400. Ja. Der har vi Ejstrup Holm. Det var der var åbent hus her den 2. maj. Yes. Og det skal nok til at bygge lidt mere, der er løbet til, så det er... Hvordan bygge? Der er jo nye ejere, der har lidt ambitioner, så... Okay. Fint. Og så flyver vi lige her ud til, så kan vi lige flyve ned forbi og se, hvor Herlup han bor. Ja. Det er altså helt vildt fedt, det her. Ja, det er jo lidt anderledes end nemmere auto, det må vi jo nok se. Knap det samme. Gutterne i Siemens, de ville tro, at jeg har haft det sjovt med Kit hele weekenden, siden jeg sidder og smiler sådan. Jamen, det har du vel også. Jo. Jeg har faktisk lige en note mere. Ja. Jeg tror, at selvfølgelig så skal jeg lige have nogle instrukser i, hvordan man håndterer de høje G og sådan noget. Og nu altså, høj G det er relativt, men 4G det er højt for mig i forhold til min træning. Ja. Og det er ikke så meget, de sustained G. Jeg tror, det er overgangen. En hård overgang fra ubelastet til belastet. Der tror jeg, at mit system det lige lagger lidt med lige at... Ja, men der skal man også næsten have sådan en refleks i. Det er også derfor, jeg siger, når generne de kommer på, det er sådan, at når du så finder ud af, hvordan man holder godt i fod. Men nu har du i hvert fald fundet ud af, at du har behov for at gøre et eller andet. Altså, jeg har behov for at gøre noget, ja. Hvis du ser ned til højre for en ving, der, så den går med sort tag på en bygning, der er sort ved siden af. Lidt længere ned ad vejen med en hel masse kviste på.
et hvidt hus, og lige til højre på vingetippen nu. Ja. Det er der, hvor Herluf han bor. Nå. Okay. Og der er ikke nogen korridor derude i dag, så det går til. Nej. Og herovre på den anden side her, og der har vi så derovre, hvor der er Egil Bogen Jespersen. Ham kender du måske også lidt til, han bor. Ja. Han har, tror jeg, at der er nogen, der har revet hans flyveplads op, så der er selv med en lille flyver, og der kunne du gå i gang lande tilbage på Rauten lige for tiden, så... Ja. Det er en rigtig flot hud, den her. Altså, der er ikke noget flimmer nogen steder hele vejen rundt her, kan det bare knivskarpt alle sammen. Og så er det jo bare det flotteste vejr at flyve i også. Ja, det er også vældig fint. Der er lige nogle frilandsgrise. Der er der nogle grisebåse, der er nogle bokser derude i The Free, ja. Det er der da. Nå, jeg kan da godt se, hvad du mener med, at den er tørstig. Hvis man regner med nederste kant, så har vi 70 liter nu. Ja. Ja, men den er pænt tørstig. Når den skal bestille noget især, så bliver den rigtig tørstig. Ja. Så er 100 liter i timen, det slår ikke engang til, så det suger godt på studsen, må vi se. Ja. Men jeg holder dig orienteret. Ja, det er fint. Ja, faktisk så prøver jeg på også at holde mig selv orienteret. Hvor er vi? Jamen, det er hovedvej 13, den der ligger, der går ned igennem skoven derovre til højre, og det er så, den store plantage, der går fra Isvad og ned af den, vi kommer henover her. Ja. Okay, så Ikast og det ligger her? Det ligger lige ude på næsen, stort set. Ja. Okay. Og hvis du ser lige til venstre fra næsen, sådan klokken 11 på tiden, så kan du se sådan nogle lange marker, der er grønne derude. Ja. Nogle rigtig store marker, og så er der nogle bygninger her foran. Sådan en rød lang bygning med lys gråt tag med en strive på det. Og jeg har set. Det er der, hvor Lotte arbejder. Er det det? Ja. Det er godt nok stor gård. Ja, det og det var da en helt vildt lang mark. Ja, men skal man have 700 køer, så skal man jo også have en eller anden slags mark. Det er selvfølgelig rigtigt. Der er også et ordentligt flæverhul der. Ja, men der er de ude og fange køer rundt omkring det flæverhul nu. Dem, der er ude og skal nyde deres frihed. Ja. Og den vej, der kører hernede til højre med svinget på, det er der, hvor Lotte hun kører rådyr. Ja, okay, ja. Det kan jeg da godt se, hvis de lige hopper frem der. Der har jo ikke meget reaktionstid. Nej, der er ikke ret meget der. Og det er jo lige grøn mark ude, og så skov til at gemme det ind i der. Så det er lige der, de skal frem og tilbage. Ja, det er det. Det kan man godt se. Faktisk næsten lige herhenne under næsen, og der bor ham Morten Christensen Herlufs knægt. Ja. Sander, kan vi... hvad har du af planer for resten af den her flyvning? Udover at vi bare skal... Nej, jeg ved ikke, vi skal have ret meget andet lige se og fornemme, at det også virker alt sammen, som det skal, og du føler dig fornuftigt til rette ombord. Altså, jeg føler mig godt til rette ombord, men jeg kan mærke, at det var godt, at jeg fik den der skumting der bag ved faldskærmen. Okay, jamen, det er jo fint, så ved vi jo det. Jeg kan godt mærke, at Center of Gravity, den ligger ned så længere tilbage, når jeg bare flyver solo. Nå, det kan du godt. Ja. Jeg kan se, at træppen, det skal stå lidt anderledes ved de same speeds. Ja. Hvad har du ellers observeret? Ja,
man kan også godt mærke selvfølgelig, at den er lige så tung med dig at bord, som når jeg fylder den helt op med vingetanker og det hele. Så. Ja. Kunne vi prøve at lave en tynderulning med sådan en blød overgang? Ja, jamen det kan vi snilt gøre. Sådan i stedet for at bare smække fuld aileron på, så bare lave et stykke smooth aerobatic. Ja, vi kan, den er jo meget smooth aerobatic, hvis det er det, der skal være. Altså, så længe det er i vandret plan, så... Ja, det er jo bare sådan en tynderulning. Det er jo da sådan en sød lille... Ja. Der skal man jo også have næsen med til at vandre rundt, så det er fint nok. Og det er jo i sprede ikast, du har på højre side, hvis du skulle være i tvivl om det. Ja. Ja, det er godt, du har lidt mere sådan erfaringsmæssig orientering hernede i sydlandskabet her. Jeg har jo fået lidt kendskab til landskabet nord for Herning de gange jeg har fløjet til Aalborg eller til Aarhus, eller hvad jeg nu har med Kimonaen eller Emmerhavn for den sags skyld. Men jeg har aldrig kommet ret meget hernede sydfor. Nej. Det får du nok lejlighed til. Der har du den der folkeræsbane, der ligger ude på Vingentimpen nu. Hvad hedder den, siger du? Det er der, hvor de kører folkeræs. Folkeræs? Kampbiler og noget forskelligt. Så er det sådan en lille crossbane dernede. Ja, okay. Og jeg ved ikke, de også kører BMX og sådan noget dernede. Det skulle som det ikke undre mig. Det er et universelt motorsport type sted. Ja. Yes. Men vi ser lige området igen, og ser, der ikke er nogen, der ligger og potter rundt med øst. Ja. Så vender vi lige rundt der mod øst, så får du ikke solen i næsen, når vi ruller, så kan du også bedre se. Ja. Det vil være dejligt. Men jeg tror, at så længe jeg ikke har et hagesmæk på det her headset, så tror jeg, vi skal holde os fra sustainede negative manøvrer. Ja. Nej, den 2-3 stykker, det bliver det nok hængt til, men så falder det nok også af. Jamen, det er det, jeg mener. Så der ikke har et hagesmæk på headsettet. Ja. Ja, men der ligger vi her i 2300 fod, og så accelererer vi op til 145 knop, og så laver vi en tynd rulle til højre og et til venstre. Okay. Og det kommer på her. Ja. Det er cirka sådan. Okay. Og jeg kan også tydeligt mærke, at breakout forces på højderor, de er også anderledes, når du er med, end når jeg kun flyver selv. Altså. Ja. Så den er ikke knap lige så tung på højderor længere, når først den er siddet inde der i forsædet. Nå, okay. Det skal man jo da i hvert fald lige vide.
er også temmelig følsom på højderoret. Ja, det er altså mærkbart mindre, når man er soloen på. Ja. Ja, fordi her der skal ingen tryk til. Nej, der er det faktisk... det er som lige før, at man skal passe på, at man ikke hiver for meget. Godt se, det er derfor, jeg fik lidt flere G på, end det jeg egentlig lige havde planlagt med forhold til manøvren. Ja, men det er jo det, vi er her for, så du også kan... Det er altså sejt, det her. Ja, det er lidt en anden type aerodyn, jo, men skal vi nok ikke få tæt på til at bage. Nu har jeg ikke lige kortet med, og jeg kender heller ikke rigtig lige... Nej, men vi er klar til at bage. Hvis ikke går syd for motorvejen, så er det generelt ikke noget problem. Ja. Jeg prøver lige at vippe lidt med vingerne, sådan lidt ligesom hvis man skulle vinke til nogen. Ja, der prøver du det bare. Det er noget helt andet. Ja, men du kan se, der skal stadigvæk lidt siderum med, hvis der skal blive koordineret på den. Jeg prøver lige igen så. Ikke... Nej, okay. Skal lige have styr på det hele her. Yes, jeg prøver lige igen, når jeg lige har rettet lidt ud, og lige har sejlet lidt fart på. Det er finalebane 27. Ja, det må jeg være. Selvom vinklen den er kort, så er det altså nok til, at den mærkbar ændrer jorden på flyveren. Ja. Your controls. My controls. Du har den. Hvad siger fuelen? Fuelen den siger 60 liter, hvis man skal tro på den nederste kant af det her alurør. Ja. Ja, men vi kan da lige få den lille fugl herude og kigge på terræn, inden vi vender tilbage. Ja, lad os tage lidt på sightseeing. Ja. Og du clearer jo bare området ud foran næsen, hvor jeg ikke kan se noget hverken på dig eller på næsen af flyveren. Det kan du tro. Du da også lige løfte den ind i området igen, lige at vise dig, hvordan 1G negativ det er, for at se, om du flytter dig nogen sted hen ved det, om ikke du sidder ganske behageligt ved det også. Altså, du tænker bare... Du kan stadigvæk mærke dine seler, de er pænt frem. Altså, du tænker bare en inverted flight, eller hvad? Ja. Det kan vi godt. Bare straight level. Jo, det prøver vi. Jeg strammer lige op her. Øjeblik, jeg er ikke lige frem endnu. Nej. Så jeg har lige hands off the support. Sådan. Jeg har fat igen. Godt. Jeg skal også lige have kort her, jeg ikke skal have det, jeg lægger sus for meget rundt.
end hvad jeg lige forventede. Men altså, selerne og alting, det er fint. Ja, okay. Jo, men det er jo det, inden jeg begynder at trække en fæl med FGI, så er det jo rart lige at have en idé om, hvor vi handler, om der er noget, der giver sig, så man kan få det korrigeret. Det var, jeg tror, det var fint nok, at jeg lige strammede selerne op en gang til. Ja, okay. Ja, det var nok ikke faldet af alligevel, men det er godt nok, det er altid rart at se ordentligt fast, når man har kontakt med flyveren hele tiden. Ja. Men jeg kan mærke, at det samme det sker nu, som når jeg står på hænder derhjemme. Og det er, jeg skal snart lyse. Så når blodet det løber til hovedet, så løber det også til næsen, og så ved jeg ikke. Så skal man bare nyse. Nå, det var da voldsomt. Ja, det er ikke sikkert, det kommer, men det er sådan, det kriller lidt. Ja. Ja, 55 liter cirka. Yes. Så går vi ned under Termanen, og så flyver vi her øvrigt for den kirketur. Men det er super fedt, det der. Alt sammen. Ja, det er jo lidt anden folkeade end bare tøffelige øl. Ja. Det er så Isen Wad dernede, den kan du altid kende på kirketårnen, hvis du ser den. Der er sådan en, der har sådan en kryds med et spir på, og så en hvid klok, så er det sikkert Isen Wad. Ja, okay. Jeg kan godt mærke, at det jeg lige stramte skulderselerne der, det var måske egentlig lige rigeligt sådan til steady state. Ja. Så er du bare løst det lidt igen, jo. Ja, hvis jeg kan det. Du skal bare brække op i selve spænden, så skal de nok løse. Jamen, jeg har lige givet den bare lige en millimeter. Jeg tager lige den anden også. Ja, men jeg kan også lige give lidt feedback. Det er i hvert fald helt vildt belejligt at have hænderne hernede ved de der bars der. Det er et godt sted at have hænderne, når man flyver. Ja, det synes jeg også, jeg har fornemmelsen af, at det nok ville være a good parking position, når man ikke selv kan styre. Det er det. Ja, har man også ligesom fornemmelsen af, at overkroppen den sidder fast også i side af. Ja. Hvad fly kommer så her? Det er jo boarding, der kommer her. Og det er boarding. Med motorvejen derude. Ja. Og så boarding Kirkeby et eller andet sted. Boarding Kirkeby, den kommer jo herovre. Ja, derovre, ja. Ja. Du kan se den der firkantede kirke, altså det herovre. Hvad siger du? Altså den der lige på næsen der. Ja. Det er boarding kirke. Ja, ja. Det er godt nok en flot aften til sådan en tur her. Ja, det ser da rigtig fint ud. Og Bøllingsø og byen foran, den hedder Engesvang. Ja, Engesvang, ja. Og så Silkeborg derude foran et eller andet sted. Ja, den kan vi ikke rigtig se på grund af træerne og bakkerne hernede fra. Ja. Den vil selvfølgelig dukke op, hvis man flyver den her retning og travler noget højere op. Så. Så her er det motorvejsbroen, der er ude igennem Hørbølunde Bakker, og det der ligger lige der til højre for næsen. Ja. Når vi kommer tilbage til Herning, vil du så have et par touch and goes for lige at få
fornemmelsen af, hvordan det er at ligge med mig i ombord. Det kan vi godt for min skyld, hvis det er. Det behøver jeg som ikke. Det kan jeg ret hurtigt registrere, hvad det samme, hvordan det er. Okay. Så flyver jeg ikke mange touch and goes på grund af de små hjul. Det slider fælt på det. Ja. Ja, det er klart. De små hjul og den forholdsvis høje fart og lidt af det må jo trække et par molekyler af hver gang. Ja, men det gør det også. Det gør det væsentligt mere end de holder ikke nær så længe, som de gør på 8'eren. Så det kan jeg se. Det er jo en fin lille bro, de har der. Ja. Og du kan se herovre på den anden side, hvor fortsættelsen, der går nord omkring Silkeborg, den skal køre. Der er efterhånden ved at være, så man kan se vejen, og hvad hedder det, lidt længere op, der er også asfalteret noget af det. Ja, og bare lige at flyve derover så, over nord for Silkeborg, derovre ved de der rapsmarker der, så skal jeg lige vise dig, hvor det er, at Kit og jeg, vi kigger sådan en lille bitte smule på hus eller sådan noget i området. Det er bare sådan for inspiration. Ja. Der ligger nemlig nogle små byer deroppe, der hedder Sinding og Sejling og Skægkær. Ja, dem kender jeg godt. Det er jo lidt op i retten, hvor jeg kender op, jo. Og det er nemlig skidesmart, fordi at derfra, der kan du komme med næsten ingen tid kan du komme herud og få fat i motorvejen, hvor den kommer nord omkring. Ja. Så at det er ikke svært at komme øst og vest over, hvis man bor i de byer der. Og hvis man gerne vil i byen, så kan man jo bare køre over motorvejen og så køre ind til Silkeborg Midtby og så komme herned til Søerne eller et eller andet. Ja. Så det er heller ikke sikkert, det er så dyrt deroppe, som det er ude østfor, ude langs med vand. Nej, det stiger priserne voldsomt. Ja, det er ligesom om der går sådan en eller anden usynlig grænse her nord og syd tværs igennem Silkeborg, og hvis man skal bo øst for den, så bliver det bare dyrt. Ja. Det er jo også, det er jo nærmere nord-øst, syd-vest, for det er ligesom når du kommer derud heroppe til vores venstre side, der er det jo som regel ikke så dyrt. Nej, det er det. Nej, så hernede i det her land hernede foran her, det... Ja, det er sådan noget, I kunne tænke jer. Det har vi da i hvert fald en eller anden fælles enighed om, at det kunne godt være, at det var en kandidat, eller et kandidatområde til, hvor man kunne bo hen. Ja. Vi har 40 liter. Ja, så må vi hellere pikke mere med. Den der Piper Lance, som den her motor kommer fra, har den meget mere tankkapacitet, eller hvad har sådan en? Ja, der er vel 300 liter eller noget tanke, der er rent. Nå, okay. Det er jo nogle kæmpe store vinger, der er ligesom en Cherokee, bare større, og så er der tank i det meste af det. Ja. Nå, nu skal vi jo snart passe på, at vi ikke kommer i Terman, skal vi ikke det? Nå, det gør vi ikke. Terman, den er vi under her. Så vi flyver ind under Terman. Ja. Og kontrolzonen, der kan vi flyve 5-6. Der kan vi flyve ind for det Kirkeby, inden vi kommer til den. Ja. Vi kan da fornemme sådan sø derude foran. Ja. Så må vi jo være lidt på rette vej.
lige sådan et hjørne herhen. Ja, man kan ikke blive på skinnehold for længe centerline uden at ryge kontrolzone. Hvad sidder du egentlig på deroppe? Nu sidder jeg jo på faldskærmspuden oven på det her krydsfinersbræt her. Men hvad har du under bagdelen? Jamen, jeg har et krydsfinersbræt. Så har jeg sådan en flamenco låg, som er sådan et par centimeter tyk. Så har jeg et, sådan et rulleunderlag til kontorstol, som der lige er snittet til, så man ikke trykker ned i flamencoen. Det er sådan, det virker som meget hård plade i virkeligheden. Og så har jeg sådan lige sådan ganske almindelig stolehøn fra sommerstol der ovenpå. Ja. Så der lige er lidt polstring på den, men som den faktisk ikke giver efter nogen betydning. Okay. Ja, for jeg kan godt begynde at mærke, hvad det er, du mener med, at man nok ikke flyver sådan en 5 timers tur i den her. Nej, jeg flyver de der, har fløjet op til 2 timer og 2 timer og 40 minutter der, så begynder man sådan til at rykke på den, og godt trænge til noget blodcirkulation i noget skin på røven. Ja, det er nemlig det. Jeg kan godt mærke, at mine baller, de er vant til en hvad hedder sådan noget, office-kontorstol. Det er så boarding checker, vi får hernede på venstre side, så ja. Når vi ligger her, så ligger vi også ude på kontrolstolen. Yep. Vi har Skinderholm klokken 1. Nu må jeg hellere begynde at holde øje med Cessna og andre ting, der kunne komme på den herude. Det er ikke meget, vi hører til dem i hvert fald. Nej. Ja, vi trafikafskæring til Victor Alpha Delta ligger ved boarding i 1200 fod og anflyver. umiddelbart se nogen anden trafik. Nej, jeg hører heller ikke rigtig nogen, der snakker på frekvens. Echo India Tango Zulu, han er jo bare forsvundet længere væk. Ja, og Charlie Tango Zulu, han er åbenbart også forsvundet.